med dukker, eller omvendt pigerne til at lege med biler, men det er at give muligheden for, at man kan lege med et andet legetøj, end den man måske traditionelt bliver henvist til bevidst eller ubevidst. Derudover skal pædagogstuderende fremover undervises i emnet, og i Odense glæder man sig til at sætte kønsroller på skemaet. Vi er ved at lave en enorm ulighed i vores samfund i forhold til piger og drenge. Vi får dem skilt mere. Den lille. Men forslaget møder ikke op. Så vil der igen komme noget ind over, man bliver dikteret til et eller andet. Jeg synes faktisk, at jeg har en sund holdning til, at alle er lige. Og for det at bestemme, hvor pigen og drenge deres barn skal være. Nej, det er ingen grund til at lovgive en ting. Det finder de jo selv ud af i dagens situation, hvordan det er. Jeg synes, hvis vi starter derhjemme, jamen, så ligger det naturligt.